Lars Løkke, følger du egentlig Donald Trump på de sociale medier? Jeg følger med, ja, det gør jeg. Du ser godt, hvad der sker. Ja. Donald Trump. Do you want to be part of America? You do. You do. We do. Also, what do you think? I have a feeling this guy does too. Do you want Donald Trump to buy Greenland? Yes. Donald Trump, how Greenland. Hvad tænker du som udenrigsminister, når du ser, at USA's kommende præsident han lægger sådan en video ud? Jeg tænker nok først og fremmest, at det næppe er repræsentativt for den grønlandske befolkningsholdninger. Det føler mig ret overbevist om. Og jeg kan også se, at der er sket en udvikling over de seneste dage. Men jeg kender også godt Donald Trump, og jeg tror, at man skal lægge til grund, at man skal tage, hvad han siger, alvorligt, men ikke nødvendigvis bogstaveligt. Der bliver sagt nogle meget hårde ord, men hvad er det egentlig, der gemmer sig nede bagved, ikke? Og noget af det, der med sikkerhed gemmer sig nede bagved, det er en amerikansk interesse i, at vi passer bedre på Arktis.